Hey, finally arrived at Utvandraleden in Korø something. I just forgot the name of the town. I just put like the little town, whatever it is, in the GPS, and we literally hit like right next to the trail. Looks really cozy. It's a nice little bridge up here. I'm just gonna show you. I think there's like a hostel on the other side. It's pretty cool. You're not allowed to drive on this bridge, I think. That's kind of nice. Look, that's pretty cool. Anyway, let's get the car down, find a camp spot for tonight, and we'll see. Start tomorrow. There we go. We made it. Der er ikke meget lys. Det snør. Jeg snør. Jeg har pakket mit kamera for langt væk, men jeg gider heller ikke gå med det. Jeg må tage billeder i pauserne. Ja, dem har vi jo ikke haft nogen af endnu, jo. Nej. Ja. Ja, det ser fantastisk ud herinde. Jeg kan godt følge, at det har set helt troldelandskabet herinde. Ja. Måske har taget en pind med. Altså, det stoler jeg på. Det er sådan en standard vej for mig at gå. Jeg rammer lige begge brædder. Altså, I'm nu fedt safe. Det gjorde vi. Ja, det vil jeg også sige. 5 ud af 5 stjerner for valg af tur. Hej all. Så kom vi igennem første dag på Utvandraleden i Sydsverige med min stedmor og min storebror. Super nice tur. Super godt vejr. Lidt lang dag. Lidt hårdt. Men vi er klar til i morgen. Vi slutter dagen ind med lækker mad. Jeg har taget noget sådan rigtig mad at lave i dag. Med grøntsager, pasta, nudler og alt muligt lækkert i. Og så fik vi lige en lille portvin, jeg havde taget med ud på turen. Det tror jeg var ret positivt. Det var folk glade for. Anyway, vi så godt. Ses morgen.